Bigballerne er formentlig selvantændte, efter de er blevet presset sammen i fugtig tilstand. Beredskabet bliver på stedet til i aften for at holde branden under kontrol. Jeg er travls. Så har vi arbejdet nogle dage på, og ja, der er 120.000 eller sådan noget, der går væk. Ja, det kan jeg også ikke hurtigt finde tilbage der. Så det er meget travls. Jeg kan sige, vi griner ikke af hans accent. Vi griner af hans hørebrand. Og drengene fra Angora sidder derhjemme og tænker, nej, hvorfor fandt vi ikke på at kombinere jysk og hollandsk? Hvor travls! Jeg forstår jo ikke sætningen, høet er blevet selvantændt, efter at være blevet presset sammen i fugtig tilstand. Hvad er det for noget brandbart fugt? Jeg siger ikke, det er forsikringssvindel, men ser han ikke ret glad ud, mens han siger travls? Jeg er travls. Så har vi arbejdet nogle dage på, og Det er bare travls.